Hey guys, velkommen til den her video. Det er en lidt anderledes video. I dag vil jeg bare lægge en jeg kommer ikke til at lave videoer i hvert fald på min Steam account. Fordi jeg er blevet bandet. Ja, der står at jeg er blevet bandet for cheating. Ja, så det vil sige, at jeg ikke kommer til at lave videoer på min Steam account. Det kommer jeg ikke til i 8 uger. Ja, jeg gjorde lige en holding code. There we go. Okay, ja. Ja, der er ikke meget at lave, det er alt for stille. Og jamen, jeg har jo Cosmetics X, så jeg har alle de her cosmetics, men jeg kan ikke tage nogen på. Ja. Ja. Jeg kommer til at miste 100 Shiny Rocks for 8 uger. Det skal nok blive fedt. Og så kan jeg heller ikke købe noget. Jeg kan ikke engang få lov til at tage kort. Bro, what the... Ja. Det her... Ja, der er 1344 timer tilbage, før jeg er unbandet. Så det skal nok blive sjovt, det her. Ja. Bro, hvorfor siger den det der? Det der er creepy. I må have det godt derude. Vi ses. Mine.